Det er en ø, men det er alligevel så stor, at det føles ikke som om, du bor på sådan en meget lille ø, hvor der er et meget lille samfund. Her kan du hurtigt komme ud i skoven, men du kan også hurtigt komme ned i byen, og du kan komme ned her til havnen, som vi står ved, eller stranden. Så det hele er meget tæt på. Hej Sara. Altså, jeg elsker at bo herude, hvor der er mega frit, og for eksempel der er så meget natur, og som mountainbiker vi er meget, og vi er meget ude at køre i skoven hernede. Og så. Så jeg synes egentlig, at ungdommen hernede også er meget god til at bruge naturen. Og bruge, hvad vi har omkring os. Der er rigtig meget historie. Der er både Sønderborg Slot, som er bagved os, og Dybbøl Mølle og Dybbøl Banke, hvor der er rigtig meget historie. Jeg har kendt krigen lige siden jeg var meget lille, og jeg har altid tænkt, at det var en stor del af Danmark, fordi det er en stor ting hernede, og alle kender den hernede. Og man kan også mærke det på sønderjyderne hernede. De kender deres historie, og de snakker om dem. Altså, hvis det skal være et helt rigtigt sønderjysk kaffebord, så skal alle jo have haft sin egen kage eller småkager med, eller hvad man nu har taget med. Bare det i kage, ikke? Vi er Danfurt Universe, og man kender alt muligt. Alting i hele verden. Her for børn og barn. Ja, så passer vi jo godt. Det er sikkert.